har været rigtig sjovt og lærerigt. Der er gnist og gejst og entusiasme. Det er helt utroligt, hvad det giver både af energi og følelse. Og fantastisk at bare kunne give den gas. Hej, mit navn er Christina Bolskifte. Jeg er professionel sanger, og jeg er instruktør. En gospel workshop er først og fremmest en time, hvor man får løftet energien og er sammen med sine kolleger og har det sjovt. Det var fedt at se sådan den der udvikling, der var i det, til at starte med lidt forsigtigt, og så gav vi den ellers gas. Jeg har aldrig forestillet mig, at jeg kunne synge. Jeg laver workshops for alle slags mennesker, lige fra ministerierne til store firmaer til mindre firmaer. Man kan deltage helt fra 9 personer op til 900 mennesker har jeg haft. Når man vil igennem det her som en flok eller som en gruppe, jamen så tror man, at der er ikke noget, vi ikke kan. Altså, der er allerede 3 medarbejdere, der vil hen og prikke mig på skulderen og sige, kan vi ikke få hende ud til os? Hvis du vil vide mere, kan du gå ind på min hjemmeside, og her kan du finde mere om mig og om de arrangementer, jeg kan tilbyde. Jeg vil helt klart kunne anbefale Christina. Jeg synes, det var endnu federe, end jeg havde tænkt. Hun sætter jo skub i alle sammen, altså.